Så er vi live. Vi prøver at skal lave noget live video til jer over i USA. Vi skal følge Christian Damgaard og Jan Lars Kisling og Brian TP, som skal køre noget race over i USA på de danske, eller slå over i deres danske biler på amerikanske racerbaner. Det bliver en tur på omkring 1600 kilometer. Det bliver fedt at køre på de gader derovre. Vi kører i en udlejningsbil, men de kører i deres biler, og vi skal følge efter. Vi har også lidt update til jer fra Saturday Night Cruise. Vi skal ud og køre igen jo. Vi skal alle sammen ses på gaden den 24. september, lørdag. Og der skal vi jo ind og cruise i de små gader. Der er lagt nogle ruter. Der er lagt op til noget god musik, noget god hygge. Og om ikke andet, så skal vi jo også huske at være med til det her Night Meet Raffle, hvor I kan vinde super fede, altså super fede præmier. Vi har gavekort til autobremsen, vi har gavekort til limousinetur, til tatoveringer. Vi har rigtig mange fede gaver til jer, hvor I kan være med, og hvis I køber et lod til 10 kroner eller 12 for 100, så har I gode chancer for at være med. Udover det, så er det jo sådan, at i morgen fredag, der drager vi afsted. Og når vi drager afsted derover, så er vi, har jeg nu fundet ud af, at vi drager afsted til Chicago, O'Hare Lufthavn. Og derfra, fra O'Hare, så kører vi videre op til hotellet, hvor at Christian og Jan og alle de her, de nu skal være. Og jeg har fundet ud af, at der åbenbart er flere, der skal være med, end kun lige os. Det er Max Pedersen, Per Just, Ronny Andersen og mange. Der er rigtig mange, som har meldt sig til det her. Eller ikke meldt sig til, men skal være med. Jeg kan se, der er nogen, der skriver noget under, om der er nogen, der har lyd. Hvor mange kan høre mig? Skriv ned under, har I lyd, eller har I ikke lyd? Jeg kan se, der skal være lyd på. Jeg prøver lige at køre videre. Hvad angår det over, så vil jeg gøre det, at jeg prøver at filme live. Og når jeg filmer live over fra banerne af, så vil jeg jo gøre det op fra lægterne af. Når Hot Rod Magazine de filmer, så filmer de jo gerne nede fra studiet og lidt ude fra banerne af. Jeg har lagt mærke til sidste år, der var der ikke filmet op fra lægterne af. Så det vil jeg prøve at gøre, og ikke nok med det, så er jeg jo så også med på sidelinjen ved vores danske fører. Og det vil sige, at vi kører lige sådan lidt længere bagud i en lejebil og noget, og vi er med på de hoteller, hvor de også er. Og der vil vi, skide godt Frederik, lyden virker fint. De hoteller, hvor vi er på, der vil jeg også forsøge for så vidt muligt, hvis der er noget wifi og noget. Jeg har 10 gigabyte på mit abonnement, jeg kan bruge, men hvis der er wifi, så vil jeg prøve at bruge det til at sende live til jer. Fra hotellet, det vil sige, hvis de står og skruer på bilen, eller hvis når vi sidder og spiser et eller andet, der bliver noget sjov skæg og ballade og spas, så er det, jeg vil prøve at sende til jer her via Saturday Night Cruise Copenhagen. Og jeg vil selvfølgelig også sende til jer, når vi cruiser fra bane til bane, hvis det er muligt. Fed hat, yes, tak. Og når nu at vi så kører fra baner til baner, jamen, så vil jeg også få lidt update fra hvad der er sket under dagen. Det vil sige, hvad nummer er vi blevet, ligger vi godt, eller er der gået noget i stykker, eller hvad det er. For så vidt muligt vil vi prøve som en ny feature her. Vi er jo mange, der følger Saturday Night Cruise Copenhagen. Jeg håber at få rigtig mange views. Jeg håber at få rigtig mange likes. Jeg håber at gøre det så godt som muligt. I kan selvfølgelig også følge dem på deres side med deres videoer. Danskere til Dragrig, danskere at Dragrig. Og jeg ved også, at de laver en YouTube-kanal, hvor til dem, der ikke er på Facebook, hvilket er snart alle, der har det, dem, der ikke har, kan så følge med på YouTube på deres kanal.
Men i hvert fald, så vil jeg sige til jer, hvis I har lige så meget cruise i blodet, og V8 og så videre, så synes jeg, I skal følge med, når jeg, Cruise Master, sender live derovre fra på banerne, og live fra hotellerne, og live fra, hvor vi nu kan sende live fra. Og ellers så vil jeg sige, jamen så følg med også på deres side, og på den her side. Spørgsmål, I er velkommen til at skrive ned under, hvad I vil høre om, eller om der er noget, I specielt vil spørge om, eller et eller andet. Skriv, spørg, så skal jeg for så vidt muligt prøve at holde jer opdateret på det. Og indtil da, så kan jeg kun sige, at jeg glæder mig i hvert fald helt vildt. Jeg kan ikke sige andet, end at det tror jeg også, de gør derovre. Så næste video, vi uploader, det vil blive fra USA. Indtil da, have det helt vildt fedt. Hej.